til dig, som rejser på rejsekort. Hvis du skal videre med bus eller tog, så tjek ind igen. Klokkenplay er et midlertidigt idrætsområde ved Vestermarm metrostation. Området bruges både af skoler, børnehaver, foreninger og til større konkurrencer, såsom DM i speedskating. Dagligt har anlægget over 200 brugere. Der er altid åben, og alle aktiviteterne er gratis. Philip Duesmith er en af Danmarks bedste speedskatere og har været en fast del af landsholdet de sidste 6 år. Han er, sammen med resten af landsholdet, fast bruger af speedskatingbanen på Plug&Play. Træningerne på banen er en helt essentiel del af Philips forberedelser til mesterskaber som DM, EM og VM. Grunden til succesen ligger lidt i den måde, man faktisk oprindeligt planlagde det på. Man tog brugerne med fra start i processen, så alle de her foreninger, der har været tilknyttet anlægget, de har været med til at udvikle det. På Plug&Play fornemmes tydelig arbejdsstøjen, som hænger tungt i luften fra de omkringliggende bygningsprojekter. Skiltet uden for Plug&Play er slidt og begynder snart sin sidste sommersæson. Den 1. september er det definitivt slut. En ny masterplan for området Ørestaden Syd er lavet, og opstart af de nye byggerier på vej. Asger Jørgens Allé, som ligger lige ud langs med Plug&Play, skal være kvarterets kommende frirum. Visionen er, at gaden skal indeholde plads til aktiviteter, såsom fodbold og basket. Plug&Play-området bliver i fremtiden boligbyggeri, primært rækkehus. Det har selvfølgelig været en midlertidig bane, det vi vidste fra start af, så nu må jeg bare krydse fingre for, at vi får noget nyt. Så ikke lige, hvad vi gør så i de år imellem, der går, hvis det nu er, at vi ikke har en bane i 5 år. Den måde, vi arbejder på i By & Havn, det er jo sådan, at vi er et udviklingsselskab, som skal sælge grunde og udvikle byer og tjene penge ind på den måde til at betale for metroens udvikling. Plug&Play har været en kæmpe succes. Der har været mange brugere fra nær og fjern, og det kommende byområde har været mere levende med Plug&Plays tilstedeværelse. Samtidig håber mange af disse brugere også på en fremtid med et lignende alternativ til Plug&Play. En formel ansøgning fra flere af foreningerne fra Plug&Play til By & Havn om at flytte området til et nærliggende område er dog for ganske nylig blevet behandlet og afslået på grund af økonomi. Det virker derfor usandsynligt, at der er en umiddelbar erstatning med et lignende anlæg i samarbejde med By & Havn. Fremtiden for Plug&Play i Ørestadens sydområde ser derfor ganske mørk ud. De bedste muligheder for erstatning af sportsfaciliteterne ligger derved i separate ansøgninger fra foreningerne til diverse kommuner og fonde.
Tiden må vise, om disse brugere igen på et tidspunkt nogensinde får et anlæg som plug and play, eller om det kommer til at være og forblive historien.